Videnskabsbyen, da Alma forsvandt. Ulykken er sket i det andet kryds efter Rådhuspladsen. Patienten på stedet har akut brug for... Hvad skete der? Gider du at se, hvad der er galt, Bjørn? Ja da, Tina. Jeg tjekker lige udstyret om bagved. Det er mystisk, Tina. Det ene øjeblik kunne jeg høre radioen, og det andet ingenting. Sikringerne virker. Strømforsyningen... Hvad sker der her? Kan du huske, at præcis det samme skete i sidste uge, Alma? Jeg håber ikke, det er noget slemt. Sådan der, Alma. Det var en løs forbindelse. Samme problem som sidste uge. Tak, Bjørn. Jeg tror, det er tid til et eftersyn, Alma. Hvorfor? Efter Bjørn ordnede det, nåede vi derud til ulykken uden problemer. Jo, det passer. Men du skal huske på, at redningskøretøj skal være i tip-top stand, jo. Siger du, at jeg ikke er god nok til mit arbejde, Tina? Det er ikke bare den lyse forbindelse, Alma. Det er også dit samtaleanlæg. Når det stopper med at virke ligesom i morges, kan vi ikke høre, når nogen anmelder en ulykke. Og så kan vi altså ikke gøre vores job ordentligt, Alma. Har I tænkt jer at smide mig ud og købe en fin ny ambulance med et bedre kaldeanlæg i, Tina? Nej, selvfølgelig ikke, Alma. Der er ingen grund til bekymring. Du skal bare til eftersyn, og det klarer jeg morgen tidlig. Hvad nu, hvis jeg ikke klarer eftersynet? Så har jeg ikke noget job. Så er jeg ikke ambulancen Alma længere. Jeg er rigtig bange. Alma er forsvundet. Tror du, der er nogen, der har stjålet hende? Jeg må hellere ringe til Buster og politifolkene. Vi må lave en eftersøgning. Find Alma, Timba. Se. Hold udkig efter ambulancen, Alma, Jule. Kan du se noget, Pelle? Desværre ikke, Buster. Har du set Alma, Ali? Nej, desværre ikke. Hvor hun mon dog blevet af? Alma! Hallihallo, kom frit frem! Kom. Der blev jeg forskrækket. Det blev vi altså også, Hopsa. Jeg leder efter Alma. Det gør vi også. Du har vel ikke set hende? Nej, men jeg skal nok finde hende, bare rolig, for jeg er den bedste til at lede i hele venskabsbyen. Jeg håber bare, nogen finder Alma snart, Bjørn. Har du set Alma, Raff? Hvor kan hun være, G? Hvis jeg gemmer mig her, behøver jeg ikke et eftersyn. Jeg vil ikke væk fra venskabsbyen. Alma! Det er Bruno! Kan du høre mig? Pelle til Alma. Hvor er du? Alma! Sig noget! Hvis jeg fortæller dem, hvor jeg er henne, kommer de og finder mig. Og så skal jeg til eftersyn. Hvis jeg gemmer mig her, er der aldrig nogen, der finder mig. Alma, vil du ikke nok være sød og svare? Vi har kørt igennem hele byen 3 gange nu, og vi har ikke set skyggen af Alma. Hej! Har du set hende? Nej, men bare rolig. Jeg skal nok finde Alma, for jeg er den bedste til at lede i hele... Hallo? Politiet? Venskabsbyens politi her. Det var heldigt. Et barn er faldet og har slået ryggen på venskabsskolen. Jeg har prøvet at få fat i ambulanceholdet, men det lykkedes ikke, så nu ringer jeg til jer. Bare rolig her. Vi er på vej. Beklager, vi må hen på skolen, Hopsa. Det lyder som en, der skal på hospitalet, Bjørn. Hvis det er en rygskade, skal patienten ligge flat. Vi skal bruge en båre. Alma, det er Bjørn.
Alma, der er sket en slem ulykke, og jeg ved, du ikke svigter os. Alma, vi har virkelig brug for borgen. Jeg bliver nødt til at svare. Jeg kan ikke gemme mig her i skoven, hvis der er nogen i venskabsbyen, der har brug for min hjælp. Alma til Bjørn! Jeg hører dig klart og tydeligt! Alma! Jeg vidste, du ikke ville svigte os! Fortæl mig præcis, hvor ulykken er sket, Bjørn! Du skal køre direkte hen til... Almas samtaleanlæg slog helt fra. Jeg nåede ikke engang at give hende adressen. Hvad gør vi så nu? Det bedste, vi kan under omstændighederne, Tina. Jeg skal bare finde den patient, der har brug for min hjælp. Det er latterligt. Jeg aner jo ikke, hvor folk er henne. Tina har ret. Jeg har brug for et eftersyn. Hvad nytter en redningsambulance uden et stabilt samtaleanlæg? Vi bliver bare nødt til at klare den uden borgen, Bjørn. Du sagde, at man aldrig må løfte nogen med en rygskade, Tina. Det ved jeg godt. Men uden borgen har vi intet andet valg, Bjørn. Jeg forstår ikke, hvordan Alma kan svigte os, når vi har mest brug for hende. Alma! Stans! Alma, stans! Alle i venskabsbyen er ude og lede efter dig. Og jeg leder efter Bjørn og Tina. Der er nemlig sket en ulykke, men jeg ved ikke, hvor de er henne. Jeg ved præcis, hvor de er, for jeg er nemlig klog. Jeg ved det. Hvor, Hopsa? Hvor? Følg efter mig, Alma. Jeg er den bedste vejviser i hele venskabsbyen. Før an, Hopsa! Før an! Bare rolig. Du får det snart bedre. Tina? Er der noget, vi kan hjælpe med? Tak, men der er ikke noget at hjælpe med, Tanita. Hej! Alma! Jeg fandt Alma! Jeg fandt hende! Det var klog mig, der fik hende hen! Tak, Hopsa. Du er meget dygtig. Ja, det ved jeg. Jeg er den bedste. Jeg vidste, du ikke ville svigte os, Alma. Vi skal have vores patient på hospitalet. Du er i sikre hænder. Det bedste i venskabsbyen. Det var godt, du kom tilbage, Alma. Det var rigtig, rigtig fjollet af mig at forsvinde til at begynde med, Buster. Bare rolig, Alma. Bjørn er snart færdig med dit eftersyn. Jamen, hvad nu, hvis der er noget galt med Martina? Der bliver det repareret. Ikke andet. Olie? Fint. Bremser? Fint. Vandniveau? Fint. Dæk perfekte. Nyt batteri. Fantastisk! Tina, til alle redningsfartøjer. Vi hører dig klart og tydeligt, Tina. Alma vil gerne sige noget til jer. Jeg bestod mit eftersyn. Godt gået, Alma. Du fik nyt batteri, så nu virker samtaleanlægget perfekt igen. Dit udstyr er i så god stand, at du kommer til at arbejde i årevis, Alma. Du havde ret, Tina. Venskabsbyens redningshold skal være i tip-top stand. En ambulance uden et samtaleanlæg er lige så meget værd som... Tina uden et stetoskop eller Bjørn uden hans gasebind. Det er du ret i, Alma. Venskabsbyen. Putte. Bare rolig, Buster. Vi får snart trafikken til at glide igen. Og jeg ringer til myndighederne og får dem til at ordne lyssignalerne. Ja, kan jeg hjælpe? Bare vent til Martin og Mia ser dig, Putte. De vil elske dig. Hopsa. Hvad i alverden tænkte du på? Har du ikke lært at se dig for? Jeg var ikke... Nej, du var ej.
Når du går over gaden, Hopsa, skal du stoppe, kigge og lytte. Ja, jeg ved det. Undskyld. Au. Au. Jeg tror heller, vi må få Tina og Bjørn til at kigge på dig. Hej, Tina. Pelle her. Jeg har en opgave til dig. Ja, kan jeg hjælpe? Buster, der er nogen ved døren. Nej, der er ej. Jeg tror, der er nogen, der laver dørfis her. Ja. Sådan der, Hopsa. Og husk at være mere forsigtig, når du skal over vejen igen. Ja, Bjørn. Jeg glemte næsten. Putte! Putte? Putte? Putte! Han skal med over og hilse på Martin og Mia. Farvel, Bjørn. Farvel, Tina. Tak, Alma. Putte! Hils på mine venner. Martin og Mia. Martin og Mia, hils på Putte! Han er ret generet. Kom så, Putte. Kom og... Putte! Han er væk! Putte! Nej! Putte, hvor er du? Hvornår? Måske stak han af, da jeg faldt på vejen tidligere. Putte! Vi må nok hellere hjælpe ham. Ja, det har du ret i. Ja, jeg ved, du er her, og når jeg fanger dig, så... Han gør det igen. Så du, hvem det var? Nej, Buster. Jeg holdt altså øje med Pelle og Tanita. De har fået trafikken til at glide igen. Max! Max! Wow! Har du en opgave til mig, Buster? Ja, måske har jeg. Der er nogen, der bliver ved med at ringe på min dørklokke og løbe væk. Og du vil have mig til at finde dem. Jeg er på sagen, Buster. Hvordan ser han ud? Det ved jeg da ikke, vel. Hvis jeg gjorde, så havde jeg selv fanget ham. Ja, selvfølgelig. Vent lige lidt. Jeg har fået en genial idé der. Nu har jeg dig, din bølle. Jeg mener, hvad? At ringe på dørklokker og løbe væk igen er en meget alvorlig overtrædelse, især når man gør det mod politistationen. Det gjorde jeg ikke. Jeg mener, det var ikke mig. Nå, så klokken ringede bare sig selv, hva'? Nej, altså, jeg ringede på og... Så, lille ven. Hopsa har mistet sin putte. Sin hvad? Sit nye kæledyr. Putte. Han kom herover for at spørge efter hjælp til at lede efter ham. Nå sådan. Jamen, vi hjælper dig gerne. Og hvordan så ser Putte så ud? Han er helt sort og nuttet, og han har meget lange ben og kæmpe store øjne. Og han er væk! Han er væk! Det skal nok gå. Problemer, Buster? Kun lidt. Jeg har brug for, at I tager på kæledyrsjagt. På hvad? Hopsa har mistet sit kæledyr. Han hedder Putte. Han forsvandt, da Hopsa var lige ved at blive kørt ned tidligere. Det lyder som et job for Timba. God dreng, Timba. Se. Afsted, Timba! Bare rolig, Hopsa. Timba skal nok finde Putte. Og i mellemtiden, så tag et smut forbi brandstationen og bed Bastian og de andre om at holde udkig efter ham. Mange tak. Farvel, Buster. Hej. Og hans små fædre, de er så bløde. Og når han kigger på en med sine kæmpe øjne, og det er helt sort og lodne. Stakkels Hopsa. Bare rolig, Hopsa. Vi finder ham. Håber jeg. Hej, Pelle. Leder I efter Hopsas hundevalp? Hundevalp? Jeg troede, det var en killing, der var væk. Det var en killing. Hørte du det, Tom? Vi leder efter en killing, ikke en hundevalp. Modtaget, Bruno.
Putte! Putte! Det er mig, Putte! Hvor er du? Stakkels Hopsa. Undskyld, Jule. Den her skal hjælpe os med at fange dørklokkeringeren, Jule. Max, hvad er det, du laver? Jeg vil gemme mig på den anden side af gaden i den her fikst indrettede postkasse. Så når hvem det end er, der ringer på dørklokken, kommer, boom, så har jeg ham. Putte! Putte! Vi finder ham aldrig. Lad os se, om Timme måske har fundet noget. Hej, Gi! Nå. Halløj, den er ny der. Det må være postvæsenet, der har stillet den der. Jeg ved, hvorfor der står en rundt om hjørnet. Nå, de ved, hvad de laver, så jeg må vel hellere se at få tømt den. Gå din vej! Hvem sagde det? Det gjorde jeg. Gå din vej. Hvem? Hvad med æret? Mig. Gå nu med dig. Hvad æret dog, der foregår? En tærlende postkasse. Booster må vist hellere og høre om det her. Jeg har værdien. Kimmy, er det dig? Ja, det er da mig, tror jeg nok. Det er i orden, Kimmy. Jeg hørte det første gang. Booster, har du det godt? Jeg har det fint. Max, kom bare frem. Der var ingen, der ringede på dørklokken. Det må have været en løs forbindelse, så... Hvad sker der? Hvad i alverden? Det er jo Putte! Hvad er? Det her er min kæleæderkop! Putte! Jeg troede aldrig, jeg skulle se dig igen! Og Max, næste gang du skal over gaden, så husk at stoppe, kigge og lytte! Jetien kommer. Kør forsigtigt, Bruno. Vejene kan jo være ret glatte, ikke også? Bare roligt, Tom. Sikkerhed frem for alt. Det er mit motto. Jeg håber ikke, vi bliver kaldt uden for byen i dag, Alma. Heller ikke mig. Vejene derude er jo helt sned til. Fortsæt det gode arbejde. Du har ret, Pelle. Sneplovene gør et flot stykke arbejde. Okay, Max. Nu skal jeg slå din rekord i den længste glidetur i sneen. Held og lykke. 1, 2, 3, afsted! Du kan godt, Hopsa! Hej, Booster. Max, du må gerne komme tilbage. Der er en gård, der er sned inde. Jeg har brug for, at du og Helle flyver nogle ballerhø over til dem. Okay, Booster. Jeg kommer lige med det samme. Undskyld, venner. Det er et nødstilfælde, så jeg smutter nu. Okay, vi ses, Max. Hej. Hej. Halløj, Max. Tænk engang. Lige så snart sneen falder, og det er svært at drøne rundt, så begynder alle at sætte ekstra breve og pakker. Den her sæk, den er simpelthen så tung. Det ser sådan ud, Kimmy. Hør, jeg må desværre smutte. Men held og lykke. Farvel. Jeg kunne godt drikke noget varmt nu. God idé. Lad os tage hjem.
Det er næsten ikke til at tro, du huskede nøglen. Okay. Først så skal vi altså have hentet høballerne, og så flyve dem ud på gården. Lad os smutte! Hey, se lige der! Ru, der er et til. Og et til! Se! Det er jo kæmpe fodspor! Og de er rigtig langt fra hinanden. Det er som om, de er blevet lavet af et kæmpe dyr, der tager meget lange skridt. Måske er det et slævehyre. En yeti. Men yeti eksisterer ikke, gør de? Og måske gør der. Hvis der gør, så vil jeg finde den, for jeg er den bedste yeti-finder i hele den hvide verden. Buster til Bjørn. Bjørn her, Buster. Mindre uheld. Bjørn, der er nogen, der er faldet på en glat vej og har slået anklen. Klar i den? Ja da, Buster. Hvor er det sket? I en landsby lidt nord for byen. Jeg finder adressen til jer nu. Okay, tak, Buster. Et uheld uden for byen. Lige det, vi håbede ikke ville ske. Det må da være en yeti. Hvis vi følger fodsporene, finder vi den sikkert. Ja! Er den mon venlig? Stensikkert. Måske skal vi fortælle det til Tina og Bjørn. Nej. Vil du ikke gerne være den første i venskabsbyen, der møder en yeti? Det ved jeg ikke rigtigt, for yeti er rigtig store, er de ikke? Jo, men de har en rigtig blød pels. Og rigtig nuttet. Du vil elske den. Ja, okay. Men ikke gå forrest. Vi må da være lige i hælene på den nu. Den er nok lige rundt om hjørnet. Jeg tjekker lige. Okay, men vær forsigtig. Åh, se. Det var låget fra skraldespanden, der faldt af. Men hvordan faldt det af? Måske slog yetien det af. Men så havde vi set den. Måske hoppede låget ned helt af sig selv. Men hvem går rundt om hjørnet og tjekker? Dyrene bliver vel nok glade for alt det hø? Ja, det burde være rigeligt. Lad os tage hjem. Hejsa, hvad foregår her? Vi jagter en yeti! En yeti? Den er lige rundt om hjørnet. Vi har fulgt dens fodspor hertil. Se, og de fortsætter rundt om hjørnet. Ja, det gør de, Sørme. Kan vide, hvad der har lavet dem? Jeg tror ikke, det er en yeti, for yeti er fantasidyr. Men det ser da ud, som om der render et meget stort dyr rundt derude. Nej, bliv her, Timba. Tanita til Max og Helle. Jeg har en opgave til jer. Sig frem, Tanita. Kan I se nogle store fodspor i sneen? Ja, jeg ser dem. Vi må finde ud af, hvor de fører hen, og hvad der laver dem. Jeg tror, det må være fra et stort dyr. Den ordner vi. Hop bare ind. Vi følger efter dem. God idé, Pelle. Tag du bare med, Mia. Vi kommer fast. Vi er ved enden af sporet. Har godt nok ingen store dyr, men Kimmy må være i nærheden, for hendes postsæk er der. Mærkeligt. Fodsporene stopper bare. Tak, Max. Jeg overtager herfra. Okay, vi ses. Hvad har du fundet? Har I fundet yetien? Nej, fodsporene stopper bare. Men Kimmy er her. Ja, men hvor? Kimmy! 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 Så har hun fundet yetien. Jeg vil have, vi fandt den først. Måske har yetien spist Kimmy, fordi hun blev ved med at tale. Og så... Halløjsa! Hvorfor råber I sådan op? Måske ikke. Nå, der er du, Kimmy.
Ja, her er jeg. Må en pige ikke hoppe ind til en hurtig kop te på sin rute, uden at blive efterløst? Men har du fundet Yeti'en? Yeti? Hvad er det dog, du fabler om? Nå. Nu forstår jeg det. Det er vores fodspor, se. Selvom det slet ikke er et fodspor. Hvor er det for meget. Vi har altså bare fulgt efter mærker i sneen, lavet af kemisk posttek. Så der er ikke nogen Yeti? Desværre ikke, Mia. Og vi troede, vi havde fundet noget helt vildt. Ja, det havde I da. I fandt mig. Ja. Du er sød, Kimi, men du er ikke et stort nuttet snehyr. Selvom jeg var en lille smule skræmt over at skulle møde et, og selvom det nu var nuttet. Jeg havde sådan glædet mig til at tale med en Yeti. Hvad skal vi nu lave resten af dagen? Altså, hvis I har mod på det, så kunne I jo hjælpe mig. Jeg siger jer, det her det er den tungeste påsæk, jeg nogensinde har båret rundt, så måske I kan bære nogle af brevene hver. Så bliver den lidt lettere, og så kan I hjælpe med til at bringe ud. Ja, okay. Helt sikkert. Okay, så. Jeg er den bedste til at udbringe breve i den hele hvide verden. Hold nu fast, venner. I dag gik fra at være min langsomste udbringningsdag til at være den hurtigste nogensinde. Ja, det er hvad der sker, når en Yeti kommer til venskabsbyen.